Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. I dag der skal vi til del 2 af mit lille pinsebesøg. Og i dag der handler det om, at Kenneth og jeg tog en tur ud til stranden på Enø, som ligger i Næstved. Og hvis I ikke ved, hvem Kenneth er, så kan jeg fortælle, at det er, ja, det er en af mine venner, som jeg har lært at kende igennem Helene, som også er en af mine venner. Jeg tænker, at I alle sammen har fulgt med i lang tid nok til at kende den lange historie. Så nok om det. Lad os komme videre til Enø. Og ja, det er blevet lørdag. Og her sidder Erling og far og spiser morgenmad. Eller Erling gør. Godmorgen, Erling. Klokken er lidt over 8. Erling, han stod op klokken 7, hvis jeg kender ham ret. Nej, det var kvart i 8. Nå, okay. Skal han så lov til at sove længe gang med ham, ikke Erling? Og I er i gang med at se en lille miniserie om et eller andet i fjernsynet på Netflix. Anne fra Grønnebakken. Ja, ja. Kender den ikke selv, men jeg har hørt teksten før. Mm. I dag der står den på Enø-tur for mit vedkommende, og lige lidt morgenafslapning inden da. Det er blevet kagetid. Jeg er lige lidt lang tid om at komme ud i fjerne i dag, og Erling han har været over og købe kage ind til mig og faren, og intet til sig selv, desværre, udover kaffe. Nej, jeg er ikke en stor kagespiser. Nej. Så er det blevet aften. Jeg er kommet hjem fra Enø. Vandet var skønt forresten. Og nu skal Erling og jeg ud og gå en tur med Molly rundt om kirken. Ja, vi tager den bare lige ud, inden Erling han falder over af sig selv her. Molly, kan du så gå den anden vej? Så. Kommer du, Erling? Ja. Ja, så er vi ude og gå aftentur. Jeg er jo lige her. Ja, det er godt med dig, Erling. Og så, ja, så skal vi ind og se videre på serien, hvis Michael han ikke kommer tilbage igen og skal se fjernsyn, eller skal snakke lidt om øller. Ja, snakke og drikke øller. Så går du og jeg her, Erling, på en af de sædvanlige gåture. Ja. Ja, og så er det simpelthen blevet sengetid. Det er her med lørdag, meget, meget tæt på søndag. Og ja, i morgen der står den igen på Enøs tur. Der skal jeg bare gå derude sammen med Kenneth. Så det bliver en rigtig hyggelig tur. Og så ses vi lige om lidt igen til morgenmaden. Ja, det er så min gode ven Kenneth, som er kommet på besøg. Hej hej! Hej. Og Erling og Kenneth, de har været i gang med at tage, ja, hvad er det nu, et eller andet kommode, som skal op i i depotet for min far. Det, tak for det forresten, Kenneth. Det var så lidt. Ja. Og ja, Kenneth er kommet i dag, fordi at vi skal en tur til Enø. Ud og gå den lange rejse, skulle jeg næsten til at sige. Så ja, det er bare med at komme afsted. Ja, godmorgen og god eftermiddag, og så er det simpelthen blevet søndag. Og første pinsedag. Ja. Simpelthen. Og ja, vi er dem, der er smuttet. Så er Kenneth og jeg ude at gå. Og ja, telefonen rykker lidt. Men vi er nået så langt på turen mod Enø, at vi er ude så langt ude ved noget, der hedder De Hvide Svaner, som er en krom. Og ja, vi kan se kalve der dige. Så langt er vi. Så mangler vi små 5 kilometer på turen. Og det er Kenneth. Kan du sige hej? Hej. Vi skal snart ud og have en is. Så det bliver sgu bare dejligt. Så vi holder lige en kort pause for lige at filme det. Så nu går vi videre igen. Så er jeg kommet hjem igen. Jeg har stået og ordnet salat og far og Erling Vombart er gerne ude i køkkenet, så jeg bakker lige ud af køkkenet.
Ja, det var så ikke meningen, men pyt med dem. Så nu skal der ordnes broccoli og kartofler. Så det er bare i gang med maden, og så hopper jeg i bad. Så er det simpelthen blevet aftensmadstid her søndag aften. Der er forsinkelser i køkkenet, så Erling og jeg, vi har besluttet, at vi deler det op i forret og hovedret. Eller rettere sagt, det har jeg besluttet. Erling, han skal have kartoffelsalat, broccoli med salat og Fanta til ham. Og jeg skal have salat, broccoli, det løse og Fanta i dag. Simpelthen. Til hovedret, der skal vi så have madisterpølse. Jeg er blevet lidt skoldet efter at have været en tur på Enø, så der kan I se, hvad der sker, hvis man glemmer at tage solcreme på. Jeg skal også lige se, om jeg kan lige se det på armen. Ja, det er ret tydeligt. Den går lidt længere op, men det kan jeg ikke trække med den ene hånd, desværre. Sådan ser den anden arm stort set også ud. Så husk at bruge solcreme. Jeg har lånt min fars kuffert. Det bliver hermed min nye rejsekuffert her indtil november. Og vi stresser lidt, fordi vi venter på bussen. Som meget gerne snart skulle komme. Vi var lidt bange for, at vi ikke kunne nå det, fordi at Erling skulle hente sine ting. Og så havde vi kun... Ja, vil du sige? Kan du huske, hvor lang tid vi havde, Erling? 7 minutter til begyndende, så dalede den til 4. Ja, lige mine ord, Erling. Nå, men nu kommer bussen forhåbentlig snart, og så vil vi hermed komme tilbage og sige tusind tak, fordi I så med derude. Og vi husker, at...